Så kom kortet ind. Det driller igen her, men det er jo helt nyt kort. Lad os lige få kameraet ind i holderen her. Yes, det er søndag midnat. Søndag midnat, og jeg har problemer med min internetforbindelse mange timer. Ikke problemer, men det er bare rigtig super langsomt. Klokken er 11:40. Jeg ligger og læser det der tegneserie, fordi min internethastighed blev så langsom, at jeg kunne se TV og se TV på min webbrowser. Men jeg skal genstarte mit modem. Jeg har jo 10 videoer, der uploader nu her. 12 videoer uploader nu her. Jeg har siddet og holdt øje med der er 5 andre sandvideoer. Moko madskole, så min aftensmad, og så er der 4 andre sandvideoer. Og så er der sådan en tak for den uge her. Jeg bliver nødt til at skrive ned, men det ser ud som om, at en af dem er kommet op. Men jeg vil ikke rode med computer nu, fordi så laver jeg måske et eller andet mærke, så jeg afbryder upload og sådan noget. Jeg har brugt flere timer på det. Men jeg skal genstarte den der computer og have lukket mit modem. Så den video kommer nok i morgen. Men jeg vil bare ligge og læse lidt mere tegneserie en times tid. Så vil jeg prøve at sove. Så vil jeg stoppe i morgen. Jeg tror, min vækko er sat til. Det er den her. Nu er jeg for klokken 12. Yes, godnat.